Okay, så det første spørgsmål er, har jeg et crush på TV-woman? Det ved jeg jo ikke. Altså, jeg ved ingenting. Jeg er jo ret sådan... jeg ved det ikke, okay? Okay, så det første spørgsmål er til TV-woman. Kan du bedst lide camerawoman eller speakerwoman? Det er begge dele lige så fantastiske og søde, som jeg er. Jeg kan lide dem begge to lige meget. Hej, goddag. Hej. Hey, jeg så jeg ikke lige til simp. Jeg har ikke nogen simp. Men hvad er din yndlingsfarve? Nå, for jeg kan rigtig godt lide farven brun. Den er bare så smuk. Ligesom TV. Jeg mener, det var det, okay. Hej. Titan Speakerman, det er mig. Kan du godt lide skarpe knive? Ja, jeg elsker at stikke dem ind i folks hoveder og munde og især de private selv. Så ja, det kan jeg godt. Ups, vi tænder lige for translatoren. Til G-Man. Hvorfor er der så mange kloner af dig? Det er hemmeligt stof, du. Altså, det er hemmeligt. Det kan jeg ikke fortælle dig. Du må spørge scientist. Nå jo, han er jo død. Fik du den? Ikke så jeg fortæller det nu snigende. Uden af hvorfor. Nemlig vist Charlie.